Jamen da goddag! Og hvorfor ser den der ovn sådan ud som Spectres texture pack? Gør den det? Ja. Det er ikke Fed bog. Det hele er gået fuldstændig kok på Anders. En iron-ovn ved ham ligner en iron-ovn på Spax Texture Pack. Og en kiste ved ham på Spax Texture Pack står der MIS ovenpå. Eller MIS. Nogen, der har en forklaring på det, det vil vi gerne lige vide, fordi jeg tror det er MC Patcher, men vi må lige finde ud af det, fordi det passer da ikke ordentligt. Ja, det kan godt være, at vi en dag kommer til at spille med Specs. Ja, det glemte vi at sige. Nå, men vi skal videre her. Jeg tænker mig lige at lave nogle fakler på grund af, at det er fucking mørkt. Vi kan ikke se en disse. Hvorfor er det, man siger disse? Man kan ikke se en radisse! Oh my god, det var ikke god. Nej, jeg tror, vi er lidt tør for Whopper. Se, jeg gjorde sådan, så lidt der kommer deri, og lidt der kommer deri. Den kan selv mærke, hvor meget den har her i stillingen. Hvad? Den kan selv mærke, hvor meget den har i stillingen. Så hvis den... Oh shit, den pumper ikke hurtigt nok. Jeg tager lige lidt af det ud. Men jeg tror også, vi skal til over og finde noget Whopper. Hvorfor det? Der kommer der sticky risen ind her. Det laver... vi har 17 sticky risen, Anders. Vi har... Det vil sige, det er 17 rubber. Vi har... nej, ikke Whopper. Det der andet der, sådan, som vi... Det skal vi overfinde meget mere af. Det der træ, halløj. Ja, skal jeg køre over og finde det? Ja. Og vi har kun 32. Så sejler vi omkring, og så går vi i krig. Hey, oh, har du noget til at mine det med? Hvad? Har du noget til at mine det med? Ja. Bare tag det de helt store træer der. Whopper? Ja. Nå, jeg vil gerne have det der op væk deroppe i siden der, men det kan jeg bare ikke få væk. Hvorfor tror du ikke? Det der. Mappet? Men det er det ikke loadet? Nå, det ved jeg ikke. Nå, under vandet. Nej. Det kan jeg bare ikke forstå. Altså, vi har faktisk 2 ting til at lave energi nu. Har vi det? Mm. Jeg håber bare, vi har... Husker du at tage Whopper-træer med? Ja, det er dem vi bruger her i den her ovn. Sovemad. Hvor vi Whopper. Men det der Whopper saplings. Der har vi ikke nogen. Nå, dem har jeg. Dem tog jeg ikke med. Jeg ved egentlig ikke, hvorfor jeg ikke har dem med. What? Hvorfor gider den ikke? Endelig fældt med træerne. Jeg har 2 generatorer nu. Dem sætter jeg lige op her. Jeg kommer tilbage nu. Ja, jeg mister også inden min økse. Er det ikke en extractor, man skal bruge? For hvad? Extra. Fuck, jeg kan ikke stave. Hvad? Til hvad? Hvad skal du da lave? Hvordan laver man dem der? Kan man ikke engang se det? Shard of Minion! Vi laver bare en normal extractor. Jeg fik en Shard of Minion. Vi skal have lidt mere refined iron. Nej, vi er godt nok heldige. Hvorfor det? Jeg fik en Shard of Minion. Hvor mange har du nu? 2. Okay, så. Jeg skal lige lave noget tree. Jeg er snart nok til at lave diamonds. Mads. Teoretisk ikke kunne vi lave diamonds. Ja. Boogie. Mads, du ved godt, der er en æderkop på vores ø. Nå, er det det? Hej, æderkop. Hvad skal du? Og så går vi i ring. Boogie. Hey. Boogie. Hey. Anders, kommer du sammen med noget af det der træ der? Jeg fik et til Shard of Minion. Anders, har du noget af det der træ der, vi skal bruge? Jeg har 3 Shard of Minion. Har du noget af det træ der, vi skal bruge? Ja, det er som man skal putte i den maskine der. Og en. Jeg har en bunke. Bare læg noget i. Så kan du godt gå og skaffe med. Skal jeg lave en jernøkse til dig? Ja. Mads, du får lige det her Whopper, hvis den nu går i stå. Jeg putter kun lige 30 i. Okay. Den arbejder godt nok hurtigt. Jeg havde bare det der med, at det her crafting table, du har i din inventory, det ligger sådan fucking åndssvagt.
Ja, fordi man har heller ikke alle ting, som man lige kan craft med. Masse, vi skal godt nok få det til at gå herover i. Nej, men det nu skal vi til at have sådan en... Faktisk, jeg skal lige have lavet nej, faktisk, vi behøver ikke at pumpe det ud af kisten. Det kan bare køre direkte over i. Og så laver vi bare en kiste, som kan stå og samle halvdelen af det op. Anders? Ja, det må du også godt få. Men det var nu godt nok den her, du skulle have. Tak. Og så laver jeg det, der hedder en kompressor. En kompressor? Machine block. Vi skal godt nok have plantet og sådan nogle der... Det var sgu egentlig lidt. Extractor, det var det, vi skulle lave. Og så en electronic circuits, der skal vi lige have noget flere kobberkabler. Men det har jeg jo Robert testet. Hvad med dig ser marmor så ikke helt vildt grimt ud? Det ved jeg ikke. Jeg gider ikke lige kigge på nu. Det med mig ser marmor ud som Spax marmor. Seriously? Ja. Yeah. Fuck, hvor nice. Jeg ved godt, det er mega underligt. For altså, vi nok komme noget fra vores private Minecraft-server også. Den, vi har sådan... Det kan godt være, når vi en dag er færdige med at spille den, så kan det godt være, at vi en dag lægger den ud, og så kan man downloade den. Yes, så det gør vi selvfølgelig måske, folkens. Og så jeg er i gang med at lave electronic circuit, på grund af, at vi er i gang med at lave sådan en smart maskine. Jeg gider ikke have sådan en boremaskine, fordi den skal hele tiden stå og lave op. Hans, nu har jeg faktisk nærmest lavet en extractor, ved du hvad det gør? Ja. Det gør, at vi får 3 rubber udpasses. Nå ja, den der. Extractor. Extractor, bla da. Og extractor. Jeg kan ikke ændre den nu. Ej, nu mangler jeg et stone pipe, og det går du rundt med et cobblestone pipe. Jeg mangler det ene cobblestone pipe, du havde der. Skal jeg til Peter herover? Nej, jeg er i gang med at finde whopper. Men vi skal gerne have nogle whopper saplings. Holy fuck. Så, og den økse. Og jeg fik whopper. Anders, sig lige. Hvad er der? Brændte det hele i luften. Jeg tror, der var en creeper bag mig. Der var gangbang der, var. Så sprang vores extractor i luften. Jeg sprang faktisk over en kiste i luften. Jeg tror bare ikke. Vores sawmill, den blev der lige præcis. Den har der i hvert fald ikke sket der med. Godt. Stealing engine rubber scale. Okay, det er nok whopper. Hvad? Nu fik jeg da transportpipes. Men der sprang mange af vores transportpipes i luften. Er der nogen, der kender Transformers? Transformers flying in the sky. Yes. Du ved godt, vores ø her, den er 100 meter væk. Snart 200 meter væk. Kør! Oh my god. Hvorfor Ja, jeg så den godt nok. Men jeg synes, vi skal lade dem blive. Kan du huske, hvad jeg altid gjorde ind på vores normale verden? Lav koen. Min lillebror, han er bare helt vildt med at få kounge. Jeg ved ikke hvorfor. Men jeg måtte bare overhovedet ikke dræbe nogen af dem. Så vi havde nærmest ingen mad. Når vi fik nogle par stykker, så må du godt dræbe dem. Jamen, jeg gik bare 2.000 koordinater væk fra min køer. Det gjorde du egentlig. Men altså, det er egentlig ikke noget med, at vi TPR meget ind på den der server, der vi har. Jo, vi TPR en del. Det gør vi, kommer vi nok også en del til at gøre her. På grund af. Vi kan altså ikke overleve uden TP. På grund af min lillebror, han er lidt spastisk nogle gange. Det mindste ved jeg, hvordan man laver crafting table. Okay, det var altid noget, der altså. Giv ham lige en klapsalve. Klap. Jeg ved også, hvordan man laver fuld armor, og jeg kan ikke huske, hvordan man laver en og fuck, nu har jeg glemt starttiden, det er lige meget. Vi laver bare en lidt længere episode den her gang. Ja, vi vil altså, det her, det bliver ikke sådan striks. Vi har sat sådan til en halv time per episode. Men, altså, det... Nice mad! Det smadrer vores ovn. Men til gengæld har vi en jernovn, som brænder, som passer meget bedre på alle vores teknologer. Jeg ved, hvad vi skal have lavet. Hvad? Den sprang jo også.
Den der dims der. Som der egentlig... Nej, den sprang ikke steering engine. Gjorde den ikke? Nej, den har jeg på mig. Godt. Men den kommer vi stadig til at bruge, ikke? Jo, den skal vi stadig bruge. Det var lige, jeg troede sådan, yes, vi har fået lavet det der kino! Og så springer den bare det hele kære. Og der fløj bare stik i wristen ud over det hele. Jeg gjorde det. Ja, der lå 11, eller var det bare mig, der havde den på mig? Det kan selvfølgelig også godt være. Ups. Nå. Mads, er det... Nå, det her nede vi graver. Jeg fandt ned i det hul. Ja, det kan lige til. Jamen, det her nede vi plejer at grave. Det er lige vores lille mine lige nu for tiden. Ja, det var dernede, hvor vi startede med at grave. Jamen, det er faktisk meget godt, at vi ikke er i gang lige nu på grund. Så kan jeg lige smadre den her kiste her. Mads, Så det lige gjorde du bare ikke. Jeg havde lige sat den i gang. Er det ikke noget med, det skal komme ind? Skal det komme ind fra siden? Nej, det skal komme ind fra toppen. Men Mads, vi skal også bruge noget kobberkabel over til den her. Over til vores... Jeg har ikke mere kobberkabel. Hvad skal vi bruge kobberkabel til herovre? Ja, vi skal jo bare have strøm lige lidt. Ja. Så kører vores extractor faktisk. Kan du godt lige lave kobberkabel herovre? Hvad skal vi bruge strøm til derovre? Ja, sådan til vi kan extracte en masse ting. Magnus, extractoren er herovre. Nå, men sådan til vi kan flinche en masse ting over. Hvad er det nu, det koster at lave... Jeg ved godt, det er lidt tidligt måske at lave overclock. Overclocker, seriøst. De der vanddimser, de er så svære at lave. De er billige at lave. Hvad? Jeg laver lige et par stykker. Jeg laver lige 2 overclockers upgrades. Okay. Eller hvad er det, man mere skal bruge? Vi skal bare bruge kobberkabel. Vi gør det sgu. We do that, facts! Som siger, det er dumt at gøre det. Nå, man får 3 per stykker. Det var sgu da egentlig meget også. Skal jeg godt. Man smager godt til lidt af vores swapper. Ja, Så hvor meget er der? kobberkabel. Hvor meget er der? Der er 6. Bare tag det. Anders, der er en kiste her, hvor der ligger 2. Hvad skal du bruge kobberkabel til? Sådan til vi kan få kobber. Ja, sådan lidt en kobberkabel herovre, sådan til vi får strøm til vores hus. Jamen, så kan vi da bare tage med den her. Den er... Jeg skal bare lige op og køre igen. Og det skal jeg nok så, for den kommer. For jeg har alle tingene til den. Sådan. Jamen, du har da kobberkabel. Har jeg det? Ja. Wow. Der ligger 2 op i den. Jamen, det er jo ikke nok. Lad os, du kører den her allerede på max gas igen. Gør den. Tada! Okay. Mads, Altså, prøv at se en skov, vi bare har fået her. For jeg har bare plantet saplings over det hele. det har jeg også. Hey Mads, jeg ved lige, hvad vi skal have plantet. Jeg skal lige ud og bruge. Er det 4, man skal bruge for at lave sådan en stort rubbertræ? Eller hvad? Det ved jeg ikke. Jeg sætter Altså, det har jeg ikke forstand på. Så får vi i hvert fald et rubbertræ ved os. Jeg ved måske godt, det her det er lidt dyrt. Vi har slet ikke været på ekspedition endnu. Nej. Bare roligt faktisk. Mads, det smukker bare alt træet ud. Hvor der ikke er plads, det er derfor, vi skal stille en kiste. Jeg har en kiste på mig. 2 sekunder, jeg skal lige lave det her coolance. Hvornår kommer så bare træ op i de her varmeovne her? Det gør der, når der er plads. Nå, det er på grund af, at jeg mangler et cobblestone-kabel. Cobblestone-kabel? Det har jo en masse af. Det var det, jeg sagde, du skulle fikse. Det er bare fikse. Jeg vil bare lige trække det hen over de der 2 der. Den ene er faktisk allerede. Er de allerede? Bare. Hvad er der? Hey, skal det ikke komme ned fra bunden? Det skal komme ind fra bunden af. Hvad skal jeg det? Jamen, hvis det kommer ind fra toppen, så bare må det ikke. Gør det ikke? Mm. Nej, ja, det skal det få på. Anders, det fikser vi lige. Skal jeg lige stoppe den her maskine så? Ja, det må du gerne. Kæft, for det går godt. Altså, jeg har ikke husket, at vi skal ned på bunden. Nej, det kunne jeg heller ikke. Har du begge? Ja, det er godt. Okay, hvornår laver du nu upgrade til? Jeg er i gang. Jeg har næsten... Jeg har faktisk... Jeg skal bare have brugt en hel masse... Hvor mange upgrades får man? Man får 1 per stykke.
Okay. Vi skal snart på ekspedition, Anders, for ellers ender det med, at vi står sådan her. Uden lort. Vi kan bare begynde så ender det med at lave de her overclock og upgrades, ikke? Og så kan vi ikke bruge dem på grund af, at vi ikke har nok energi. Goddag! Goddag! Det var vores mom. Og lige kom ind af the door der. Du har hentet vores farmor. Ja, vores farmor, ja. Jeg må lige lave en hjerne. Ja, vi kan lave en electric furnace! Vi har en elektriske furnace, som min lillebror kalder det. Han kalder det en elektriske furnace. Jeg kan ikke engang med vores crafting store. Jeg går ikke med crafting. Hallo Anders, vi har ikke noget hus endnu. Vi står bare her craftet i det fri. Synes ikke det er... Fordi det her det bliver nok ikke sådan en god guide til, hvordan man lærer at spille det. For det her det går bare ud... Det går bare så stærkt, som det overhovedet kan. Jeg har lavet en jernpickaxe. Skal vi lige bruge... Vi skal lige have lavet lidt mere kårkabel her. Jeg er så glad for, at det der... Det Jeg er så glad for mit kårkabel. Jeg kommer langt om omkring. Hvor vi allerede gravet meget ned i vores mine her. Så, nu gik den. Ja, altså det er kun dig, der har gravet i minen. Bare lige så du ved. Batteri. Jeg har ikke gravet noget som helst i minen, nærmest. Så er der 2 upgrades. Jeg synes bare ikke, jeg kan se så meget. Min mave den knurrer. Jeg er sulten, jeg har ikke fået morgenmad endnu. Der er sgu virkelig. Og klokken er, går du af lige. Den er 11:30. Så må vi snart på solen. Ja, på grund af det. Det kan godt være, at vi optager en episode til i dag. Men altså, det er nok ikke sikkert, at vi gør det lige nu, for vi vil gerne lige lidt ud på trampolinen, vil vi ikke? Ja, vi har lige fået nogle vandballoner. Altså, det havde vi jo før, altså, men vi har bare lige været ude i tierbutikken, fordi der kan du købe 150 for en tier, og så køber vi så 750 vandballoner. Ja, for 50 kroner. Ja, det er faktisk skide billigt. Så vi har bare, i går der brugte vi 40 stykker eller Jeg noget. synes du, de skal vide, hvad for en by vi bor i. Vi bor i en lille by, der hedder Ringenes, og den ligger i Sønderborg Kommune, og mere må vi ikke sige, Anders. Nej. For det kan godt være dumt at gøre det. Det er fordi, jeg tror, der er nogen, der er sådan dum farlige derude. Rasmus, Bingo, Skæg og Pelle. Vi skal have brug for at lave en electric furnace. Electrolyzer. Men hvad jeg koster synes, det? at Oh, fuck! at have sådan en bord... Hvad er en electrolyzer? ved jeg ikke. Vi laver bare en electric furnace. Mads, Shit, det er billigt. Mads, det var næsten før, vi skulle til at bo nede under jorden. Hernede ved vores mine. Jeg har allerede gravet et stort Vi kan da godt lave et lille hus dernede. Her til starten, men vi rykker nok et andet. Vi laver nok noget her ovenover senere, så. Ja, hernede kan vores maskinrum være. Fuck, så er ingen redstone på mig. Jeg hader bare, når jeg ikke har lortet på mig, som jeg skal bruge. Ikke som lort, ikke som vi... Som vi hader det som sådan. Altså, det er bare, at nogle gange er det lidt irriterende, vi ikke... Det er godt lort. Rigtig godt lort. Det er godt lort! Jeg tror lige, jeg skal bygge den her lidt længere ud. Så slipper vi for at skulle bruge kul og sådan noget til brandmeldingerne. Nej, så bruger vi bare træ. Fordi lige om 2 sekunder har jeg en electric furnace. Det har jeg faktisk lige om 2 sekunder. Elektriske furnacer. Elektriske furnace. Og ja, vi skal på telttur, folkens. Vi tager til Djursland. Her halvdelen i en uge. Djursland, fordi der skal vi Djursland. Vi skal på en campingplads, der hedder Albertinelund Camping. En 3-stjernet campingplads med swimmingpool og hele muligt. Og vores far, han siger, at det er mega godt bade. Han siger, det er et mega godt badestrand. Ja, på grund af, at han har været der. Eller jeg har faktisk været der før, det bedste. Har jeg det? Det er faktisk... Ja, nej, jeg tror ikke, du var der. Eller var jeg? Ja, jeg var der. I hvert fald, det mener han til. Nej, der står og spytter træ ud. Nej. Nå, jeg sidder bare i en kiste. Det er på grund af, at hvis den ikke har plads, så skubber den spytter den. Hey, koger! Jeg får en koger. Hvorfor holder den stille? Nå, bruger vi ikke har nok, der bruger energien. Jeg tror også, vi skal have pakler hernede, for der er benmørkt. Hallo, hvorfor kører vores maskineri her ikke? Var det ikke det? Der kommer der energi ud ind i maskinerne. Jeg fandt kun, at jeg gider bare til det, jeg forstår ikke.
Nu har vi noget, vi kan prøve at brænde. Hva? Egentlig for lige at teste dem. Jeg har noget, man kan brænde. Hvad? Rubber. Jamen det skal vi ikke brænde. Brænde. For jeg forstår ikke rigtigt. Prøv at se, den her maskine her, den kører ikke. Ikke. Er det måske på grund af, der er overclock at sige? Nej, det er der. Ja, en electric furnace, den får også strøm her. Jeg smadrer den uden, at der sker noget. Hedder den til? Ja, det kunne jeg godt. Kører den her nu? Måske er det fordi den er fuld, jeg ved ikke om den kan. Det er på grund af, at den er fyldt. Kan den kun have 63? Den kan have 64, men på grund af, at du får 3 hver gang, så... Jeg ved godt, hvad vi skal lave. Hvad? Vi skal lave sådan en, der også kan trække dem ud, og så op i en kiste. Behøver vi det nu? Skulle jeg da godt nu. Jeg skal lige ned i vores hus og kigge. Vi har en masse træer, synes jeg. Fuck, der er mørkt. Ja, vi skal have siddet. Fuck, det er stort allerede. Jeg tror, der er ret ud. Det ved jeg ikke. Ja, du nok. Men altså, det var nok heller ikke lang tid, så skal vi til at sige tak, fordi I så med igen. Men der kommer måske en til episode i dag. Ja, altså, det bliver nok ikke i dag for dem, på grund af det. Ja. Altså, vi laver alt for meget energi! Gør vi det? Hvad du af? Det er derfor, vi kan sige, at det er derfor, jeg siger, at prøv at lade det gå. Prøv at fjerne den der anden der og dims der, og så får du til at køre over i sove. Jeg har ikke engang noget, vi kan brænde. Men nu har jeg i hvert fald et elektriske furnace. Elektriske furnace. Så skal vi slutte af hernede, Anders? Ja. Tak fordi I så med, folkens! Jeg håber, vi ses. Altså, hvordan er det, din mikrofon den sidder? Nu er det ikke sikkert, at lyden er blevet god. Så. Tak fordi I så med, folkens. Håber I gider se med i næste episode. Bye. Bye.